fået skarp ordre på at råbe højt deroppe. Ja. Kilder det i maven? Lidt nu. Ja. Det skal nok gå. Det bliver skidehyl. Ja, i dag er der jo Isam, der har nerver på. Jeg er jo fuldstændig fritaget for tjeneste, fordi han skal gøre det, jeg plejer at gøre. Og så er jeg helt rolig. Med nummer 22. Theo! Og så siger skal råbe igen. Ja. Kom her nu. Ja. Så kigger vi derover. Ja. I dag er det Børnenes Dag her på Aalborg Portland Park. Og derfor får vi hjælp af 11-årige Isam Ramulic. Og han er klar til at præsentere AaB's startopstilling. Tag rigtig godt imod Isam. Med nummer 22, Theo! Med nummer 2, Christoffer! Med nummer 4, Lars! Med nummer 5, Daniel! Med nummer 7, Allan! Med nummer 8, Ivar! Med nummer 10, Lukas! Med nummer 14, Malte! Med nummer 17, Niklas! Med nummer 18, Luka! Med nummer 26, Rasmus! Tak til Isam Ramulic, som her i dag præsenterer så fantastisk AaB's live. Hvordan var det så? Fucking godt! Isam, kom lige her, du skal lige have en high five. Det var så sejt, det var. Virkelig godt. Godt gået. Tak. Og god kamp. Jo, tak. Stærkt gået.